væg er som hovedregel en solid struktur, der beskytter et område. I en bygning, eventuelt en bolig, anvendes vægge som enten ydervægge, der danner bygningens ydre grænser, eller indervægge, der opdeler bygningen i flere rum. Rum er ikke til at få øje på. Man kan ikke røre det. Rum er ikke andet end luft. Det er væggene, der danner rum. Mellem vægge er rum synligt. Blandt en bygnings vægge vil nogle være bærende vægge og medvirke til at støtte ovenliggende etager eller bygningens tag. Der findes også bagvægge, bræddevægge, foldevægge, flytbare vægge, gipspladevægge, glasvægge, lydvægge, modulvægge, mobile vægge, massive vægge, murstensvægge, panelvægge, skeletvægge, skillevægge, skråvægge, skumvægge, skærmvægge og spanske vægge. Vægge vil ofte være isoleret mod varmetab, lyde eller andet gennem anvendelse af isolerende materialer. Væg til vægtæppe var engang moderne. Væggene omkring os rammer rummet ind og giver os et sted at være. Vi fylder rummet ud med os, med møbler og giver væggene karakter med personlige flader. Hvis vægge kunne tale, ville de så fortælle historier om alle dem, de har rummet.